Hej, og hvad så? Okay, jeg skal bare lige vise hurtigt, så man ikke kan høre det, hvordan man skifter sit skin. Man kan bare ind på Google, og så tror jeg, Minecraft skin. Og så trykker du, altså nogle skinner det der. Hvad det kalder det. Så venter du bare, fordi jeg har lavet en skin her. Lav det med den skin. Så går du op her, og så får du den her. Og så skal du trykke ind. Og når du gør det, bare tryk tilbage til den der side. Det er Nova Skins. Så gør de. Så er der på græsbanen igen. Så kommer det herfra. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal læse. Og så går man bare hen på browser. Og så går man ind. Tavle har ligget, og jeg har ligget. Jo, det er pictures. Og så er det her, det er din venskin, og det der, det er mit. Og så trykker du bare på den, og så trykker du åben. Så trykker du upload.